Når vi tager på sambesøg sammen med jeres sælgere, konsulenter eller rådgivere, så tager vi ud til kunden sammen med jeres sælgere og rådgivere. Men inden vi tager ud på de her sambesøg, så er vi sammen med jeres medarbejdere og med ledelsen. Der har vi så fundet ud af, hvordan skal vi egentlig gøre det her? Hvordan skal det foregå? Og vi har selvfølgelig også skulle lære noget omkring, hvad er det for nogle produkter, og hvordan er det, I plejer at sælge på og rådgive jeres kunder. Og den måde, som vi så prøver at gå ud og gøre det, det er simpelthen, at vi sætter os ud, det vil sige i et hjørne, og sidder og kigger på, hvad er det, der foregår. Og der sidder vi så med nogle skemaer og noterer ned, hvordan foregår det her møde, hvad sker der, er man opmærksom på købsignaler, gør man det, som der er aftalt, er der en agenda for eksempel, når man opsummerer, evaluerer man, hvad der skete på mødet osv. Således at efterfølgende mødet, så giver vi en tilbagemelding, en feedback, lige umiddelbart efter mødet, sådan mundtligt. Og så går der nogle dage, nogle uger, så bliver det sådan, at vi laver en skriftlig rapport og ringer til konsulenten, rådgiveren eller sælgeren, og så går vi ud og taler med dem omkring, hvad er det egentlig, det her er, og så har rådgiveren, sælgeren eller konsulenten den her skriftlige rapport at følge op på. Derudover så laver vi til en afdeling, så laver vi en samlet rapport, der prøver at samle op på, hvad er det egentlig for nogle forskellige ting, der går igen, som man måske kunne blive bedre til, der kunne give mere værdiskabelse for kunden, og som kunne forbedre og optimere salget eller rådgivningen eller kvaliteten af det arbejde, man laver for kunden. Og den rapport, den præsenterer vi selvfølgelig for ledelsen og taler om, hvad kan man så gøre, og det er jo typisk nogle meget praktiske ting, der skal gøres. Derudover så den skriftlige rapport, vi har lavet til den enkelte medarbejder, den får den nærmeste leder selvfølgelig også, og så taler vi om, hvordan man kan bruge den. Så vi kan faktisk lave nogle, og har stor erfaring med at lave massevis af sambesøg, som vi mener giver nogle rigtig gode resultater, fordi det er individuelt funderet, og dermed tager vi udgangspunkt i den enkelte medarbejders situation og virksomhedens situation, og det giver altså nogle fremragende performance-resultater. Så kontakt os eller se mere på vores hjemmeside. Vi snakkes ved.